Godmorgen alle sammen. I dag er det mandag. Klokken den er cirka 7:20. Jeg har lige stået op. Eneste jeg har gjort, det er, at jeg har sat mit hår op i en knold. Men jeg vil tage med i hele min rutine i dag, helt fra starten af. Så ja, det næste jeg gør, da jeg får lige vasket mig, så får jeg taget noget tøj på, og så skal jeg ud og gå med papler. Så fik jeg tøj på. Jeg vil smutte ud med papler nu. Jeg tager selvfølgelig jer med. Og så fortæller jeg noget mere om, hvad det er, vi skal i dag. Så fik jeg gået med Pablo, jeg fik givet ham noget morgenmad. Nu er det tid til, at jeg selv skal have morgenmad og noget kaffe, og så kommer jeg tilbage til jer. Uges vlog, der tænker jeg også, at I så, at jeg er en af dem, der drikker kaffe. Og hvis jeg skal kunne fungere om morgenen, så er det meget vigtigt, at jeg får min morgenkaffe. Jeg var i Netto i går, og der så jeg, at jeg har fået sådan en her Beanies Nutty Hazelnut kaffe. Og det tænkte jeg var meget lækkert her til efteråret. Så den vil jeg prøve her til morgen. Og når jeg er færdig med det, så vil jeg sætte mig over og se noget Robinson, og jeg er gået i gang med at se. Det har jeg ikke rigtig været fanget af før, men jeg synes faktisk, at den nye sæson her, den er super spændende. Og så vil jeg skrive i min taknemmelighedsdagbog. Det er noget, jeg gør hver morgen, og det så jeg også i sidste uges vlog. Jeg kan klart anbefale det. Det gør virkelig, at man får sat gang i nogle af de gode tanker. Man får dyrket det her med, at man faktisk har det meget godt, som man har det. Jeg tænker, det er lige meget, hvordan man lever, hvordan man har det. Man kan vel altid finde et eller andet godt, der er i ens liv. For mit vedkommende er jeg enormt taknemmelig for det hus, vi har. Vi bor rigtig godt her, hvor vi gør. Og så er jeg enormt taknemmelig for min kæreste, som støtter mig helt vildt meget. Jeg nævnte i sidste uges vlog også, at jeg har døjet en del med angst, og han har bare stået der som min tro klippe igennem alle de 5 år, vi nu har været sammen. Så jeg er ham evigt taknemmelig, og det skriver jeg altid med min taknemmelighedsdagbog. For det der er, når jeg lever med angst, det er, at jeg kommer hurtigt til at fokusere på de negative ting, og bliver hurtigt rigtig ængstelig. Så derfor er det rigtig dejligt for mig hver morgen at starte min dag ud på en positiv måde med at skrive min taknemmelighedsdagbog. Men nu vil jeg lave noget kaffe. Jeg vil som sagt prøve den her hazelnut kaffe. Jeg drikker lige pt. Soja, drik med vanilje, den de har i Netto. Jeg mener det er Spir, det hedder. Jeg er nok bare en Netto-pige, jeg elsker at handle i Netto. Men ja, jeg vil lave noget kaffe, og så vil jeg sætte mig over stille og roligt, starte min dag med Pablo med at se noget Robinson, og lige vågne stille og roligt.
fik jeg spist morgenmad, jeg fik skrevet min taknemmelighedsdagbog, og jeg fik slappet lidt af over i sofaen med Pablo. Jeg skal nu sætte mig ind til computeren for at svare på de beskeder og mails, der muligvis er kommet her i weekenden. Jeg skal i hvert fald have tjekket igennem, om der er kommet noget, jeg skal svare på her til morgen. Så skal jeg have lavet nogle sociale medieopslag omkring de her vlogs, fordi at når I ser den her video, så er jeg faktisk lige ved at lægge sidste hånd på værket af den første vlog, jeg lavede. Så hvis du ikke har set den, så linker jeg til den nede i beskrivelsen, så kan du gå ind og se den. Men grunden til, at jeg skal skynde mig ind og gøre det her til morgen, og I rimelig tidligt, klokken den er 10:10, jeg plejer først at gå i gang cirka 10:15 eller noget i den stil. Det er, at jeg her til morgen har en tid inde i Odense til massage. Og det har jeg, fordi at jeg tilbage i 2016 blev sparket ned af en hest. Jeg var ude for en rigtig voldsom ulykke, fordi jeg blev ramt lige i hovedet. Jeg brækkede næsen 3 steder i venstre side, så blev jeg syet med 38 sting og blev sparket lige forfra. Det har så resulteret i, at jeg har fået et piskesmæld, som først er blevet diagnosticeret tilbage i december sidste år, så i 2022. Så det er en del år efter, at min ulykke rent faktisk skete. Efter den her ulykke, så døjer jeg en del med spændinger helt oppe fra, hvor nakken hæfter på, kraniet, og så helt ned til slutningen af lænden, helt ned ved hoften. Så derfor går jeg cirka til massage en gang hver 14. dag. Max går der 3 uger imellem, fordi andet kan jeg simpelthen ikke holde ud, for ellers så får jeg en hel del hovedpine, og jeg får generelt rigtig ondt i min krop. Der er dog gået rigtig lang tid siden sidst, så jeg ser virkelig meget frem til at skulle ind til Rikke, som hun hedder, min massør i dag. Men efter jeg har været med Rikke, så skal jeg ud og undervise. Jeg har 3 kunder i dag, og så har jeg en afslutning med mine 2 hold, jeg havde i sidste onsdag. Den første vlog, I havde her, der har vi miljøtræning inde i Odense i dag, så derfor tænkte jeg lige, at jeg vil tage jer med til det også. Men ja, jeg sætter mig ind til computeren. Jeg tager selvfølgelig jer med, så I kan se, hvad det er, jeg laver. Hej alle sammen, så fik jeg en gang massage, og det var mega dejligt. Altså det gjorde også mega ondt, fordi at det er over en måned siden, jeg sidst har været der, og mig og min massør Rikke, vi blev enige om, at det er altså for længe i forhold til mit piskesmæld, men hun har haft mega travlt med, at hun ikke havde sat mange tider. Jeg var for langsom til at få bestilt, da jeg kom hjem fra ferie. Men det var super dejligt. Det gjorde enormt ondt, men det var tiltrængt. Min krop har det så meget bedre nu. Men jeg er også kommet ud af bilen. Jeg har kørt ud på en parkeringsplads, eller en resteplads er det jo sådan set, 10 minutter fra min første kunde i dag. Så jeg vil få mig noget frokost, og så vil jeg sætte snuden mod første kunde. Første kunde i dag er Vibeke og Polle. Polle har desværre rigtig mange problemer med, at han er utrolig usikker, når der kommer gæster hjem til dem. Det vil sige, at han gør rigtig meget. Jeg skal se, om jeg kan få lov til at prøve at filme lidt i dag. Men det, der er med mit arbejde, det er også, at det er vigtigt, at de kunder, jeg har, er okay med, at jeg filmer. Og ellers så lige med Polle og Vibeke er jeg lidt i tvivl i forhold til, om Polle kan være i det. Men ellers så skal jeg selvfølgelig nok prøve at filme lidt undervejs. Det kan være, der bare lige kommer et par clips ind fra træningen, og så skal jeg selvfølgelig nok opdatere jer, når jeg er færdig inden ved den dag. Men jeg vil få noget frokost, lige holde en halv 20-30 minutters frokostpause her i bilen, og så vil jeg køre ud mod Vibeke og Polle.
har han da ikke vist tegn til før. Nej. At han kan være så dejligt afslappet. Du kan godt, Polly. Polly. Kom. Tak igen. Du kan godt. Kom. Tak igen. Tør du ikke nu, fordi jeg holder min telefon, så er det meget farligt. Dygtig. Dygtig. Dygtig til det. Det er okay. Ja, prøv kom her. Kom. Dygtig. Godt, hvor du sej. Dygtig til det. Flot. Er du god? Ja. Og så prøver du bare at kalde ham tilbage til dig. Polly, kom. Polly. Ja, og der. Sådan. Ja. Snart. Hvor er den hen? Polly. Den kamuflerer sig også ret godt i gulvet. Så er jeg kommet ud af bilen igen, efter at have været inde og undervise inde ved Vibeke og Polly. Og som I kunne se, så er Polly en meget usikker hund, men hold nu op, og var der bare sket helt enormt meget. Inden jeg valgte at tage kameraet frem, så jeg kunne filme lidt til jer, så var Polly helt hen med mig, afslappet, rolig, og det er første gang nogensinde, at det er sket. De andre par gange har han gødet rigtig meget af mig, men i dag var han simpelthen mega sej. Så vi trænede både det her med, at han ikke skal gø så meget, når der bliver banket, for det er en af de ting, han stresser rigtig meget op over, det er, når der kommer nogen og banker på døren, enten når jeg kommer og skal undervise, eller når Vibeke hun får gæster. Men jeg håber, at I fik lidt ud af at se, hvordan jeg hjælper Vibeke og Polly. Jeg var i hvert fald mega overrasket og mega stolt over, hvor langt de var kommet. Nu vil jeg sætte kursen hjemme, hvor jeg skal hjem og forberede mig til, at jeg har online opstart med Helene og Theo, som har problemer med, at Theo gør af cykler og alt på hjul, når Helene hun er ude og gå med ham. Så jeg kom hjem, der var lidt par kunder, der ringede, og så hende, jeg leger ridehallen af, havde også lidt på spørgsmål til mig i forhold til min træningshold. Så jeg fik ikke lige opdateret jer med det samme, men jeg holder lige en 5 minutters pause endnu. Pablo han ligger herude i haven og hygger sig med sin frisbee. Den kan han heldigvis ikke ødelægge, men ellers er han rigtig god til også at passe på sit legetøj, så han ligger egentlig bare og hygger sig ude på græsplænen. Jeg sidder lige og får lidt frisk luft, inden jeg skal ind til computeren. Jeg skal nemlig have bestilt nogle varer hjem, nogle flere godbidder, da det er løbet tør i mit lager. Og jeg har flere kunder, der har efterspurgt nogle nye varianter. Så jeg vil sætte mig ind til computeren og få bestilt nogle varer her om en 5 minutters tid. Jeg er så selvfølgelig med, ligesom jeg har gjort de andre dage. Jeg har haft nogle travle par timer her ved computeren, efter jeg kom tilbage. Jeg har fået svaret på lidt beskeder, jeg har snakket i telefon, fået lavet lidt regnskab. Ja, jeg har lavet en hel masse kedelige ting på computeren. Men jeg er nu klar til at køre. Jeg skal ud til Nikolaj og Jack. Jack er en Yorkshire Terrier, som jeg har i træningsforløb lige pt, da han trækker rigtig meget. I dag er første gang, at Nikolaj han skal have undervisning i, hvordan han skal træne videre med Jack, når det er, at jeg har trænet ham. Jeg har altid undervisninger placeret ind imellem de forskellige træninger, jeg har, sådan så at ejeren kan træne videre, imens at jeg ikke er ude ved ejer. Men jeg vil pakke bilen, fordi efter jeg har været ude ved Nikolaj og Jack, så har jeg afslutning med min træningshold. Så ja, jeg vil smutte ud i lagerrummet, pakke de ting, jeg skal have med, og så tjekker jeg ind med jer igen, når jeg er ude ved Nikolaj og Jack. Sådan der, Rosham. Super godt. Og kald på ham der. Kom. Ja! Det gælder ligesom om at fange ham, inden han når ud. Ja, lige præcis. Inden han når ud og trække i snoren. Ja, det er det. Sådan der. Og der kalder du. Og ja!
og så bakker du bare. Yes. Lige præcis. Og klik der. Dygtig. Super. Endelig ros ham med stemmen, fordi så bliver han inde ved jer. Yes. Så fik jeg undervist Nikolaj og Jack. De var mega seje. Både Nikolaj og hans kæreste Juju kunne se en kæmpe stor forskel fra inden jeg gik i gang med at træne med Jack. Lige nu holder jeg inde på Føtex parkeringsplads, fordi jeg skal lige nå ind og købe noget aftensmad, inden at jeg har afslutning med mine træningshold. Vi har miljøtræning i dag. Vi mødes herinde midt i Odense, hvor vi går en tur ned gennem gågaden. Jeg vil filme lidt til jer, så I selvfølgelig kan komme med på miljøtræning. Så blev jeg færdig med miljøtræningen med de 2 hold, jeg afsluttede. Det var et hvalpehold og et unghundehold. Det kan jeg nemlig ikke lige huske, om jeg har sagt til jer. Men det er afsluttet nu. Jeg har kørt ind til PFA-kollegiet i Odense, hvor min lillesøster hun bor. Og det er jo fordi, at jeg havde nogle varer, jeg skulle hente, eller nogle produkter, jeg skulle hente inde ved hende. Og så havde jeg nogle varer, jeg skulle aflevere til en kunde, der bor inde ved havnen inde i Odense. Nu vil jeg køre op, få en kop te ved min søster, og så vil jeg lige catch up med hende, og så tjekker jeg selvfølgelig ind med jer, når jeg er hjemme igen ved Pablo. Så jeg er kommet hjem fra vores gåtur. Klokken den er nu ved at være 20 minutter over 10. Jeg er mega træt. Jeg er ikke helt sikker på, at Pablo han er enig med mig. Men jeg er mega træt, og jeg vil gå ud og børste tænder. Og så vil jeg smutte i seng, så jeg kan være frisk til i morgen, hvor dagen står på endnu flere super dejlige og skønne kunder. Jeg vil gå ud og børste tænder, og så smutter jeg i seng. Jeg vil lige komme med endnu et godt råd, og det her gode råd, eller vloggens tip, er, at jeg vil anbefale, at I børster jeres hunds tænder. Det tager cirka 10 sekunder hver aften, og hvis I gør det hver aften, så slipper I altså for tandsten og tandproblemer, der kan føre til det. Jeg bruger 10 sekunder hver aften, og som I kan se, Pablo han elsker det. Så jeg vil lige hurtigt få børstet hans tænder, så vil jeg lukke ham ned og tisse, og så vil jeg smutte i seng.